welcome to my video. Forskellige scener. Før jeg kan se mine videoer, skal jeg først op i min lejlighed. Og der kommer jeg også til at lave en video med en rundvisning. Og, nej, han skal ikke. Hold din kæft! Nå, det er min stykke, hvad kan man kalde ham? Unden storebror. Og nu skal jeg ud og køre lidt på skateboard, og vi skal rundt. Nå. Det her, det er min nabos hus, og biler, det er vores træer. Og det her, og lige om lidt kommer vi til vores mine andre naboer. Nå, men nu skal vi have lidt longboard, som ikke er et skateboard. Og den der mærkelige rustne tingest, det er en gammeldags græsslåermaskine. Og nu går vi ned til det sidste hus. De sidste huse.